flare. Altså nu over med sådan en lille mini-flare. Mikroflare. Er du med på det? Ja. Så prøv bare lige at tænke den første linje igen, og så bare tænk på, kender du de ord, der hedder synkront? Ja. Du ved, der er noget, der hedder synkront svømning Ja. også. Ja. Synkront, Det kommer jeg også til at tænke på. fuldstændig samtidig. Men det er det der, at når du synger, altså når du synger det, og så fingrene, de skal være. Og det er fuldstændig samtidig. Kan du prøve med det her? Ja, så fingrene er helt til bunds samtidig. Du kan lige gøre det en gang. Det bliver så meget bedre. Kan du høre det? Fordi så står de klar med det samme. Ikke? Og jeg kan næsten sige det på lige i starten, at det er bare sådan, også selvom du har, hvor det bare er løst, men at du er der. Og du ved lige præcis, når du kommer fra siden, hvornår skal du ramme dit G, ikke? Og hvordan lyder det, ikke? Så det er den stærkeste impuls til, at det er det, der sker lige nu. Super flot, det tager du med. Den kan du sagtens lave. Så synes jeg, var det godt, den du endelig havde gang i. Du egentlig var. Vi skulle spille Virtu, og den anbefaler, som jeg synes, vi ikke skulle spille. Hvad stemmer du spillede i det? Etteren. Godt så. Ja. Vil du prøve på samme måde nu? Spiller vi den sammen. Og så gør du det samme med, at du er fuldstændig synkron med det der med fingrene. Okay? Kan du høre det? Og nu er det dig, siden du hører. Så er det dig, der styrer, og så er det også i gang. Yay. Men heroppe derinde, det jeg hørte, det var det samme, at du skulle bare lige være fuldstændig samtidig, fordi de små ting, der skete, det var den der med, at du ikke var der med. Og det kan du øve uden at spille det også. Du kan øve bare det, det har Peter også vist for sådan at sige. Så vil vi godt en gang. Bare luft. Ja. Og så er luften kørende. Jeg skal have noget at sætte an i hele tiden. Og så er vi parat til, du ved lige præcis, hvad du skal sætte an på det. Bom, bom. Bom. Wow. Du er så tegnet med det nu, så du spiller den en gang mere. Yes. Nå, er det mig, der er nummer 1. Det er det, det gør. Nu har du tonen i øret, ikke også? Kan du huske de slag lige før, at du lav, tro, der er åben hele vejen. Næsenavle. Næsenavle. Faktisk godt. Ja. Kan du være lidt hurtigt med din tone, så du ikke? Og så kan du bare løfte en styr strømme hele tiden, så har du noget sådan andet. Heroppe på noget, det blev så meget bedre. Jeg kan godt høre det nu. Ja. Ved du hvad? Tag lige herfra en gang, og spil den stemme alene en gang nu. Så synger jeg bare. Okay, du starter bare. To, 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 to.
nu. Så det går begge veje, okay? Once more. Mm. Okay. Så meget bedre, Emma. Hvor lang tid tog det at lære det? Ikke så lang tid. Jeg havde ikke styr på tiden, men kort. Kort tid. Så det er bare det der med, at du